står her med en skuffet CD, som netop har tabt deres anden kamp i gruppespillet. Og Baltit først spillede mod Lions, hvor I fik nogle gedigne klaps. 16-5, hvad gik der galt? Jeg tror, det er en blanding af mange forskellige ting. Vi kommer for det første først til eventet 5 minutter inden kampstart. Har en masse computerproblemer, som gør, at vi slet ikke kan komme i gang for en time efter kampstart. Og når vi så er kommet i gang, så har vi stadig nogle computerproblemer, og vi er kolde, og vi fryser. Så jeg tror, det er en blanding af lidt frustrationer, der gør, at vi ikke kommer i gang. Derefter så sprang I videre til racekampen, som I havde rigtig godt fat i CT siden 11-4. Derpå rykker I over på 10, og så går det galt. Hvad skete der der, og hvad tænkte I? Vi kommer rigtig godt på start med et first skill, så vidt jeg husker, får plantet bomben og ind i en zone 2, hvor Dalle så med sin skærm åbenbart ikke kan se, at han diffuser bomben, så tager han går ikke frem til ham. Det gør så, at vi taber gun round og mister lidt momentum på det. Vi har dem stort set i mange af runderne, men de får så pillet os på de mest mærkelige måder. Det gør så, at vi desværre ikke kommer ind i kampen. Vi var dog tæt på, men vi formåede det ikke, desværre. Ja, er kommet om den muligt sværeste gruppe til hele DreamHack, og I så ude nu. I de netop skiftet line-up og så videre. Er I tilfredse med resultatet, eller er I super skuffet nu? Jeg vil ikke sige, at vi er super skuffet. Det er vores første event, og det var Thijs første internationale event, så jeg vil ikke sige, at vi er skuffet på det punkt. Men selvfølgelig har vi forventet at gå videre herfra, og det har vi altid forventninger om. Men set på baggrund af, hvad for nogle hold der var i vores gruppe, så kan vi ikke gøre andet. Altså, vi gjorde vores bedste, i hvert fald i Rage Cup. Tak skal du have, Balle. Det var så let.